Nej, det tror jeg ikke. Hvordan er det gået i skole i dag? Dårligt. Hvad mener du er dårligt? Bare glem det. Prøv lige at snakke ordentligt til din far. Glem det. Hvorfor kan du ikke lade opføre dig ordentligt? Glem det. Opfør dig nu ordentligt. Stop. Nå, nej, det må han da stille op. Hvad må han så lave? Om han vil være sur. Hvad vil du være sur? Jeg ved ikke, tror du. Ja, hallo? Ja, hej. Ja, han er hjemme. Jeg skal nok lige finde ham. Lige et øjeblik. Kom, vi kan ned og snakke med vores søn. Ja.